Hvad siger du til en, Mikkel? Er en ordentlig bamse? Ja, bare... Hvad prøver vi bare? Pas på, det ikke er ikke pressen for meget, ikke? Bare lidt stram lin hele tiden, ikke? Ja, ja, så det er fint. Det er, så prøver du ikke få den for langt ind for hurtigt, ikke? Bare lad den gå derud lige og gøre den træt. Og så hvis den trækker ud af, så bare hold stangen lidt ned af sammen med den, ikke? Hvor langt ud er den? Er den langt ud, eller hvad? Lige her. Okay. Ja, far, vent. Ikke længere ind så. Bare lige lad den løbe træt, ikke? Fordi den skal lige have lov til lige at blive træt. Ikke længere ind. Vent lidt. Bare lad den bruge sine kræfter. Ikke længere ind med den, vel? Ikke længere ind. Ja, bare roligt. Hvis du tager det for hurtigt, så risikerer linen at springe, ikke? Hvis den ikke får lov til at løbe nogle kræfter af sig, ikke? Til at starte her. Ja, bare et lille smule, ikke? Bare så for at holde den sådan lidt, ikke? Men den er ikke færdig nu, det er den ikke. Bare gå lidt med. Der er en ordentlig bamse, den der. Jo. Det er farligt for den for tidligere, ikke? Det, men det ved du. Prøv at holde den lidt herhen, nej. Og træk den lidt herhen, så kan jeg det. Det er fint, den der. Hold da kæft. Prøv at holde den der, ja. Prøv at holde den lidt op i overfladen. Prøv at trække den lidt opad. Den er vild, den der. Prøv at se, om du kan få hovedet op over overfladen. Prøv at holde det stangen lidt mere lidt opad, lige sådan. Ja, den er ikke klar endnu, da. Den er sgu ikke klar endnu, da. Ja. Prøv at holde stangen lidt mere opad i luften lige. Og lidt længere hen, lige lidt mere, træk lidt mere. Og der er en Mikkel fra søvren, da. Prøv at tage den her, lige så skal jeg lige filme dig. Prøv at holde den op i luften, den der. Det er da sgu helt fint, Mikkel.